Hej alle sammen, det er Shitcraft 10 her igen. Jeg synes, I skal prøve den her server. Den hedder condivan.dk. Jeg synes, den er rigtig god, men nok ikke for englænder. Men for danskere, så synes jeg, den er rigtig god. Altså, jeg synes bare, den er god, sådan som den er. Jeg kan godt lide owneren af serveren og sådan nogle ting. Ja. Jeg spiller ikke sådan konstant på den. Jeg spiller mere på nogle andre server IP'er, som Harrio.dk og Razelcraft og sådan noget. Og Skyblock og sådan noget. Jeg spiller ikke på den her konstant, men jeg kan godt lide den, for jeg synes, den er ret god. Men det var så Condivan. Bare roligt, den er ikke færdig endnu. I skal lige se lidt rundt. Nu skal vi så ud af PvP med i spawn. Det er mit skin. Det er hvis min det er min anden første Minecraft video med Shitcraft 10. Jeg synes den er rigtig god, den her server. En af mine yndlingsserver, vil jeg nu sige. Det er svært. Hvem gjorde det? Ej, det er så lol ud. Okay. Men det er mit skin og det der. Nu skal jeg bare lige vise jer lidt rundt i serveren, så I kender den, hvis I skal prøve den en gang. Det her det er spawn. Man spawner helt deroppe. Der hvor vi var fra starten. Og spawn lavet af Ronja og Suki, eller hvad det nu er der. Og tal pænt. Ikke spam. OVS, jeg aner ikke, hvad det betyder. Lavet af Ronja og Suki. Ejer Evercraft og TM Miner. Mega-owneren af Evercraft. Det er sådan ham, der har købt den og sådan noget. Det her, det er sådan en parkourbane. Jeg tror også, det er en PvP. Meget lille PvP, og der. Der er der en chant, og ja. Sådan her. Jeg er så tom ned i spawn. Helt ned. Spawn PvP. Så går vi over her. Jeg synes det i hvert fald, den er god. Det kan godt være, jeg ikke synes, men jeg synes, den er god. Nu er jeg PvP. Shit. Gris. Død. Nå. Men jeg tror også, den her video er ved at jeg tror snart den er færdig. Det bliver en lille video, fordi jeg skal ud og lege med min lille søster på trampolinen her bagefter. På trampolinen. Men jeg elsker Minecraft, har jeg fundet ud af nu. Og jeg gad godt at få de der fraps til at virke, men jeg kan ikke helt få det til at virke. Så jeg håber, at I lige kan sende en video til mig, eller sådan et eller andet. Skriv det på kommentaren, eller sådan noget, hvordan man gør. Bare free version, jeg skal ikke have det i fuld. Det har jeg ikke brug for. Jeg vil optage en video til jer helt gratis, hvis I... jeg vil optage en video til jer, hvis... hvad det nu hedder. Hvis I skriver det i kommentaren, eller sådan noget. Jeg skal bygge et home nu. Skriv i kommentaren med forslag, hvor det skulle være. Ja. You know. Jeg er 10 år, snart 11. Ikke så gammel, men kan godt lide Minecraft alligevel. Haha, du brænder. Det er jo dag. Wow, har jeg knockback i den her? I min hånd. Yes. Men det var sådan set det. Jeg synes, I skal join den her server. Og nu starter vi herfra, så må I selv bestemme, hvor jeg skal bo. Skriv det i kommentaren. Vi ses. Hej hej.